Mit fedeste øjeblik i triathlon, det var dengang jeg blev nummer 3 på Hawaii i 2007. Hawaii er et meget svært race. Det er der, hvor alle de bedste mødes, og det er sindssygt varmt. Og det der med varmen har jeg haft meget svært ved, og det tog mig faktisk 5 år at finde ud af, hvordan jeg skulle takle varmen. Så derfor var det sådan en succes på mange fronter. Ikke alene blev jeg nummer 3 i verdens største race, men jeg fik også ligesom overvundet mig selv, i og med at jeg også overvandt varmen. Så der var mange ekstremt fede ting i det. Da jeg løb over målstregen efter det, der var det 5 års rigtig hårdt arbejde, som ligesom gik op i en højere enhed. Altså ikke alene var det 5 års arbejde, det var også selve racet, som var perfekt udført. Og hvor jeg de sidste 20 km måtte kæmpe med alt, hvad jeg havde. Og havde en Tim de Boom lå 50 meter bag ved mig i over 20 km. Så det var en sindssyg spurt, det var 20 km spurt. Og med det ligesom, jeg havde puttet så meget ind i det, og det havde været så hårdt. Og så er det jo fantastisk at komme ud og få en helt utrolig oplevelse ud af det på den anden måde. Og det er egentlig meget det, triathlon handler om et eller andet sted. Man putter en masse arbejde ind, og så de der øjeblikke, hvor det lykkes, der eksploderer det hele bare fuldstændig i fyrværkeri af følelser.